Okay. Jeg forventer ikke, at jeg overlever det her, så jeg kan prøve at larme. Oh my god. Døde. Han var rest. Jeg rammer en. Inden for at ramme det en gang. Uppercut. Jeg er voldet. Jeg kommer. Nice it. Godt lavet. En tilbage, en tilbage. Indenfor. Jeg er død. Bue, pas på. Du kan rest igen. Oh my fucking god. Men jeg ved ikke, hvor trade er. Han har reloadet. Jesper, kan du hjælpe? Jeg er langt væk. En nede. En nede, Jesper. Jeg reviver. Kom bag dig. De kommer bag dig. Kommer bagfra. Nice. Godt lov. Stadigvæk er han. Han skal grist. Han. Hvad måske den her? Her. Han misser alt. Han nede. Ja, der er to, Jesper. To nede. Ja. Ja. Jeg er på vej rundt. Jeg chopper. Nice, miss. Jeg headshotte ham. Au. Headshotte en. Vildelig. En person herinde i bygningen. Rasmus, der er en derude igen. Stadigvæk. Ja. Headshotte ham. Headshotte en. Nice. Headshot ham. Jeg skød også en. Der er bag mig.